simpelthen ikke det, der er. Og lige nu står hun der og tisker med sin sodidatter, den gamle dame der, som næsten har været som en plejemor på Tyra. Sige, søn Jakob, det er ham nu der. Nu tror jeg næsten, at dit øje på mig. Jeg sniger mig lige op og lukker lidt efter. Du skal ikke være bange, Siri. Jamen, jeg frygter for hans liv. Jakob er den eneste, jeg har, efter hans far Rigbert forlod os. Og du ved, går hun ved at blive mistænkt som. Jakob må væk herfra. Ah, den forstokkede viking. Dejlig mand, men ikke særlig flygtig. Ham skal jeg da gå. Men Jakob, du giver mig noget andet. Tro på. Vil virkelig ønske, du kunne blive hos os i Helling. Jamen, jeg er syg selv. Du ved, min far Klipper, han har tilbudt mig en ansættelse i Ribe. Det er fristende, men jeg er svært ved at forlade dig, mor. Men jeg kan løbe mig fyrstligt. Jeg ved det. Jeg ved det ikke, at det, der driver dig. Men hvad skal jeg gøre for at få dig til at ændre beslutning? Jeg har brug for din trøst i svære tider. I Ribe er der flere sjæle at virke for. På den anden side, vort venskab er noget ganske særligt. Men det er også kaldt at få kongen til at sidde i tronen. Ja, det tror jeg godt, du kan glemme. Træs, min søn. Følg dit hjerte. Det gjorde jeg også en gang. Men nu er jeg sat. Jeg er for gammel til at flytte på. Ja, også.